Ja, hej. På den her lille video, der vil jeg lige vise jer førskolelokalerne i SFO på Fårfeldt Skole. Så hvis I følger med mig, så går vi op og kigger. Når vi kommer ind her, så er det første vi ser, det er vores gangareal, og når vi går ind til venstre, så har vi et basislokale herinde. Og det er herinde førskolebørnene kommer til at bo, og det er her vi også har morgen-SFO. Og vi går en tur videre. Og her bevæger vi os længere ned ad gangen, og så kommer vi ned til vores andet SFO-rum, som vi går ind i nu. Og her møder vi jo så de tre førskolepædagoger, som tilfældigvis var inde i det her rum, da vi kom forbi. Hej, jeg hedder Annette, og jeg skal være sammen med jer, når I kommer i førskole. Hej, jeg hedder Torbjørn. Hej, jeg hedder Mette. Ja, og vi går en tur videre. Tak til jer. Og her kunne vi lige prøve at se vores fællesareal, som er her, vi blandt andet kan lave samlinger af forskellige slags, teater og dans. Og vi går videre ned og kigger. Og som I kan se, er der jo masser af garderober. Og førskolebørnene, de vil jo selvfølgelig også få et garderoberum, som er deres, når de starter. Hvad laver Så går vi ind til venstre, og så ser vi vores det sidste grupperum her. Og det er det rum, vi kalder for hulen. Og her bor der også førskolebørn, når vi når til første i fjerde. Så tænker jeg, at vi lige slutter med at gå en tur ud og se noget af vores udeområde. Og her er vi så ude på vores legeplads, og hvis vi går lidt videre rundt her, så kommer vi om til vores gynger- og klatterstativ og vores bålplads. Som I kan se, så kommer vi ned til vores klatterstativ og vores gyngeområde. Og her er der rigtig meget gang i den i løbet af sådan en dag. Lige nu er der ikke så mange. Hvad laver du, Nikolaj? Han laver en lille film. Vi laver lige en film, som nogle af de voksne skal se. Så I skal ikke lige råbe og skrige, vel? Hvis vi lige kigger rundt til venstre her, så kan vi lige se vores bålplads. Som er også noget, vi bruger rigtig meget, når vi er i SFO og før skole. Og vi går videre rundt her, så slutter vi. Så slutter vi her om ved vores hovedindgang, hvor vi startede.
Ja, og så slutter vi rundturen der, hvor vi startede, nemlig ved hovedindgangen. Så det var vores lille sightseeingstur rundt på SFO Fårfeldtskolen.